Vi har fået nogle rigtig lækre efterårs- og vintervarer hjem, blandt andet vores skønne Hanna blouse i sådan en lækker blød strikkvalitet med slisser i siden og en fantastisk fleksibel pasform, som bare falder rigtig flot. Passer fra 38 op til 48, og du får en gratis medfølgende halskæde med til lige at kan pifte looket op. Sæt vores Mina softpants til, som er utrolig populære hos jer. De kommer hjem i nye skønne efterårs- og vinterfarver. Buksen den er simpelthen så fleksibel, og jeg overdriver ikke, når jeg siger, at det er simpelthen noget af det mest bløde stretchbuks, du overhovedet kan forestille dig at have på. Og så bare med en fantastisk pasform. Ingen lommer bagpå, men lommer foran, og så igen blød og behagelig. Vi ved, mange af jer er rigtig glade for dem, og det er derfor, at det er nu, så man har hoppet ind og tjekke alle efter- og vinterfarverne. Hanna strikblouse, den findes også i flere forskellige farver. Jeg viser bare lige et par stykker af dem her. Og det er som sådan en strikket kvalitet, som ikke krasser på nogen måde. Fantastisk i hverdagen med den her fine medfølgende halskæde her. Og ellers bare helt enkelt til en rigtig god pris.